Havredal Gamle Skole er et uddannelsessted for 30 unge mennesker med særlige behov. De bor her på skolen i de 3 år, uddannelsen varer, og vi giver dem en helhedsorienteret uddannelse. Og det vil sige, at de bliver ikke kun uddannet fagligt, men også socialt og personligt. Og det har vi fundet ud af, at det er det, der virker for den her gruppe unge. Vi griber uddannelsen helt anderledes an, end man gør mange andre steder. Vi tager udgangspunkt i noget praktisk, i noget jordnært og i projekter. Og det viser sig, at det er det, der får de her unge mennesker til at lære. Når eleverne er færdige hos os efter de 3 år, så er det sådan, at vi har en slags jobgaranti her. Ud af 56 elever, vi har haft i løbet af de her 13 år, der er 90% gået videre i job inden for det rummelige arbejdsmarked, inden et flexjob eller et job med løntilskud. Godmorgen, Jan. Ja, godmorgen. Hvordan er humøret i dag? Fint, som altid. Skala fra 1 til 10? 10. Er den op på 10? Eller 9, eller 9. deromkring. Ja. Det lyder godt, så du er klar til at arbejde i dag? Fuldstændig klar. Ja. Vi fik Jan for 3 år siden herude på Freja skole. Og inden så var han inde og prøve ude. Vi prøvede ham i en måneds tid. Var det ikke cirka en måned, Jan? Jeg kan ikke huske, om det var en måned eller 2 cirka en måneds tid. Cirka. Og vi fandt hurtigt ud af, at det her, det kunne Jan godt finde ud af. Det vil sige, at Jan han har mange opgaver. Rigtig mange opgaver. Normalt, når vi har fået nogen fra Havredal, normalt, så skal de helst ikke have for mange opgaver vi på en gang. Men det i at Jan han får det skrevet op, i at han har hans PGA'er, og han kan gå ind og se, hvad opgaverne har de forskellige dage, så bliver det gjort. Ja, så gør jeg det. Ja. Så gør jeg en ting færdig ad gangen, for ellers så rører jeg klud i det, og så kan jeg ikke. Ja. Så en ting ad gangen, og så kan jeg stille roligt få det lavet. Så vi skal til at gå i gang herinde. Når du nu har gjort rent her i gangen, så tager du taskerejsen. Så jeg starter med gangen, ja, og så tager den bagefter? Ja. Okay. Sådan ligesom du plejer at gøre. Ja. Og så når du er færdig med at gå rent, så ved du, så skal du op og pakke mælk til alle børn på skolen. Ja. Og det har du styr på. Fuldstændig. Ja. Du kan godt gå i gang med dine opgaver. Okay. Altså, da jeg startede her for nogle år siden, der var jeg lidt nervøs for, om jeg nu kunne klare opgaverne. Om jeg nu kunne gøre Knud tilfreds med de forskellige grønne områder og sådan noget. Om jeg kunne klare at slå alt det græs og den bede og klippe hæk og jeg ved ikke hvad alt det der. Og gøre ren. Men da jeg har været der et stykke tid, så fandt jeg ud af, at det kunne jeg sagtens finde ud af. Det bedste ved at have Jan herude, det er, at når jeg giver ham én ting, eller giver ham noget, så får jeg det dobbelt tilbage. Han har altid været. Altid. Det er sjældent, han er ked af det. Ja. Hvad er du bedst til herude, Jan? Er der noget, jeg er særlig god til? Ja, du er god til at snakke med lærerne. Og han er god til at snakke med eleverne. Rigtig god til at snakke med eleverne. Og han er herovre, det er over ved de store elever. Og jeg vil sige, der er ingen, der mobber Jan. Ingen mobberi herovre. Ej, de hilser glade på ham hver dag. Hej Jan. Hej! Hvis der er nogen, der spørger mig, hvad jeg får ud af det her arbejde, jeg har det jo godt her, snakker med glade mennesker, og jeg får en god tilværelse. Altså Jans udvikling herude, den er gået rigtig, rigtig godt. Og nu er Jan god til at tage noget af sig selv. Er der nogle ting, der mangler nogle steder, så kommer Jan og siger, Knud, tror du lige, vi skal gøre på den og den måde. Så det er faktisk ham, der er min lærermester indimellem. Og det gør han. Det gør han rigtig godt. Og altid med en smil. Ja. Men Jan, han er en lille hyggemenneske, og han spreder hygge herude. Det er sgu det bedste af det hele herude. Det er, at alle er glade ved Jan. Jeg har ikke hørt en eneste, der ikke er glad ved ham herude. Og jeg er personligt meget glad ved ham herude. Så vi vil gøre en del, for at du kunne blive herude. Jamen, jeg er også rigtig glad for at være her. Jamen, det har jeg aldrig hørt, du sagt. Jo. Så, ja. Vi har et rigtig godt forældresamarbejde,
Og det er jo en glæde for os, når vi mærker, at forældrene også ser udviklingen, der sker med de unge mennesker. Og at forældrene også finder ud af, jamen det var måske ikke så håbløst, der er en vej alligevel. Vi kan fortælle, at vi en gang om året samler vores mentorer, dels vores praktikværter og dels de mentorer, som har vores unge i job. Og der er det en fornøjelse, når de melder ind til os, hvordan går det egentlig derude. Fordi det viser sig jo, at de der unge mennesker virkelig lever op til de forventninger, vi har haft. Og de her mentorer rejser sig op og fortæller begejstret om, hvordan nærmest deres private unge klarer sig, og hvordan de ligesom samarbejder med dem, og de er så stolte over dem og synes, de har klaret det så godt. Og det er jo en glæde for os også at høre, at de rent faktisk klarer de udfordringer, vi giver dem på arbejdspladsen. Det, der giver det helt store kick ved at være leder på sådan en skole her, og for den sags skyld også være medarbejder, det er at se den udvikling, der sker med de unge mennesker, fra de starter her igennem de 3 år. At de begynder at blomstre i forhold til at tro på, at der er en vej og en plads til dem i tilværelsen. Og der har de jo de elever, som har forladt os som rollemodeller. De ser hver eneste år, sender vi en flok på 6-7 elever ud. De ser, hvordan de kommer i job og hvordan de finder deres bolig. Og det bliver så det mål, de selv sætter sig, at der også skal være en vej for dem. Det er det, der giver mening ved at arbejde med den her målgruppe.